Ja, det er der jo mange meninger om. Det er jo en oplevelse, man har om natten. Man kan jo bruge drømmen til at forstå noget om sig selv. Så man kan sige, at drømmen det er vores egen bevidsthed på en eller anden måde. Det er vores egen psyke, der danner de billeder. Så oplever vi en indre historie, en symbolsk historie om os selv. Hvad er en drøm? Ja, en drøm, det kan man sige, det er jo et budskab fra det ubevidste, det førbevidste. Når man drømmer, så drømmer man jo i billeder, eller i farver, eller i lyd. Men det man drømmer, det er relateret til noget, man har oplevet. Det behøver ikke være direkte, altså billederne, det behøver ikke være direkte, for drømme viser sig jo ofte i symboler. Så drømme er budskaber fra det førbevidste, eller fra det kollektive ubevidste.